Der skete det. Okay, der skete det, at vi nu står ved, hvor er vi overhovedet? Tårnby station. Fordi at vi tog toget til København Lufthavn på Slagelse station. Og så siger Ossi, at vi skal stå af her, fordi vi er på København. Og så løb vi altså ud, fordi vi troede, at vi ville ikke misse at komme ud. Og så står vi her i Tårnby. Og det værste er, at så siger Marker, vi kan bare tage metroen. Så begynder vi at gå op af rulletrappen. Så er der ikke nogen. Imens at toget faktisk stadig holder hernede. Og Lotte siger, lad os bare tage toget igen. Og også siger, vi tager bare metroen. Som ikke findes. Så er der ikke nogen metro på Tårnby station. Sandwich review. 10 ud af 10 oplevelse. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focus feel you. Ooh, I'd leave it all. My acres of land I've achieved. It may be hard for you to stop and believe, but for you, So pretty. Oh, for you, I'd leave it all. Så er der baggage. Dance in thermal water. Baggage. Sparky. Okay. Nå, jeg tror, vi skal til venstre her. Du har taget et kort simpelthen. Ja. Det synes jeg er ret fedt. Og det er på hovedet. Og du tror, vi skal til venstre. Nej, jeg ved ikke, hvor fanden vi skal. Men vi skal jo ud, tror du ikke det? Nej, der står zone 4 herude. Hvad zoner er det, vi kunne... Var det ikke 3 eller 8? Jo. Jeg skal til ham nu. Så er vi kommet ind i vores taxa, der skal gøres til Airbnb. Og det er Sam, det er Sam Smith, der kører. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. 'Cause if my heart can't stop it, I'll find a way to rock it. I go. Selvfølgelig døren sad bare ud af døren. Nå, jeg filmede det i det mindste, det var sgu da dejligt. Grinte lige som os. Nej, et fint køkken. Nej, et køleskab. Nu skal vi ned og have snacks, og Lotte og Silja vil gerne have smørost. Det er faktisk en meget flot kirke. Vi tager sgu 2 pakker cookies. Jeg har fundet noget. Jeg tror, det er appelsinjuice. Det er lidt svært at se. Men jeg tror, det er appelsinjuice. Ej, det er lidt lille. Jeg er ikke så stor i det. Vi er ankommet. Altså, jeg skulle nok spise dem. Vi er ankommet i lejligheden. Og Silja har købt den her. Der er ost i. Det er sammen. Sour cheese and onion. Wow. No. Sådan nok der. Jeg havde ikke tid til at læse på det. De er meget ost. Det er meget. Men jeg kan godt lide det. Hvad dufter her af? De der Kyrtes Palaks chimney cake. Time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas. Men prøv lige at se. Chicken breast sandwich. Det lyder meget lækkert faktisk. Eller bare giant breaded chicken breast. Wow. Varm kakao. Mums. Det er meget sygt. Once for me. Have a holly jolly Christmas. And in case you didn't hear, oh by golly, have a holly jolly Christmas. World of Souvenir. This year. Ej, de er sygt søde.
Nå. Det er sygt. Den er sygt. Ej, den er lidt for stor til mit hoved. Ser det godt ud? Overhovedet ikke. Gud, sådan en skal jeg have. Det ser da godt nok også bare glad ud. Godt nok nogle store pølser er der. Hej vloggen. Nu har Christian og jeg købt nyt tøj, fordi at vi er blevet tvunget til at få noget varmere tøj i fucking Zara. Og Christian har fået den her flotte trøje, og jeg har fået vinterjakke. Prøv at se, hvor flot jeg er nu. Så nu er vi klar til at komme ud i kulden. Og her er en bjørnepizza. Nej, du skulle have filmet kaninpizza. Kaninpizza. Du kan godt se det, ikke? Der ligger 2 øjne. Hvad får du også? Skinkepizza. Anden øl. er blevet efterladt ved bordet efter 2 øl og en halv Aperol Spritz. Damerne har drukket resten. Det var dejligt. Det var Piano, det skal vi gøre igen. Det var ret frækt. Det er jo lige. Det er smash. Nej, den er også kun medium. Jamen, den er flot. Ja, tak. Den er det er manden, der bærer den. Ja. Den er kun medium. Den bliver lidt kort i ærmerne. Den er kun... Jeg slår dig. Tror du også, de serverer fadøl herinde? Nej, det tror jeg ikke. Lorteland. Til sin søster, og så kan vi tage med her ved tandvisten. Tog den bare ud af hånden nu, eller hvad? Det er der. Skal nogen det fad? Vi er blevet efterladt af Silje og Lotte, så nu går vi Star Souvenirs. Hvad er det? Kortspil? Det er kortspil. Og det er fandme flot. Det er en guldkortspil. Skal du have det? Nej. Nu er vi gået ud af Star Souvenirs, og vi debatterer, hvorvidt vi skal finde et supermarked eller ej. Hvad siger du? Jeg vil jo sige, at det vil være en idé at finde et supermarked, så vi kan finde noget vin, noget øl. Ja. Og et supermarked. Nej, ikke sådan et ikke sådan et supermarked. Det er jo ikke et supermarked, det her. Hej, vi skal lave aftensmad nu. Det ved jeg ikke noget. Thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. So you can Var du sjov? Mette, hvis du ser med. Du skal lige lære ham at lave mad. so you can't sleep, baby. I know that's that me espresso. I can't relate to desperation. Might give a fuck. Are on vacation, and I got this one boy. The Bond's name's James. Nice too. What? The name's James. Are you okay? The Bond's name's having a strong call of bondulance.
greatest beer in the world. Pilsner Urquell. Name's Tom. From Amsterdam. Yeah, I like it in Canada. It's back at home. Så tager han en flaske, ikke? Så han sådan, this is the one, ikke? Ja, så står der bare 72% på. Ja, okay. Er det det? Ja. Det er bare rom. 72%. Ej, det er rom. Hvis det kunne da også at komme igennem den her vlog. De der. You break me down. Hands up, put your hands up. The party don't start till I walk in. Don't stop, make it hot. Keep it going, keep it going. Fight till we see the sun. Girl, says hallelujah. Girl, says hallelujah. Girl, says hallelujah. 'Cause I'm top, I'm gonna give it to you. 'Cause I'm top, I'm gonna give it to you. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Hej vloggen. Klokken den er 00:40, og vi har forladt, hvad var det den hed? Instant fudge, var det ikke? Instant et eller andet. Hvor er Christian egentlig henne? Han er foran os. Nå okay. Hvad hedder det? Det var, jeg vil bare sige, det var virkelig fedt. En banger, så det var... Så var det sådan her, vil dig og din veninde med noget at have drinks? Og jeg siger bare nej. Og så... Jeg skal faktisk tisse. Måske der er sådan lidt. Ej, så meget kan I ikke spise, så tror jeg, jeg kan stoppe. Du hørte det her fra mig først, chat. Chat, der er no way. Chat, det skal jeg slet ikke have noget Altså af. det der, det er crazy. No cap, det er crazy det der. No cap, chat. She likes. Du har kun 2 minutter, Silje. McFlurry i Budapest har knust M&M's. Okay. De har allerede spist for en. Og så kan man få chokoladesauce oveni. Det er sgu da genialt nok. Er vi klar? Kan jeg få en nedtælling? Ja. 3, 2, 1. Alt for meget sukker. Hold da kæft, mand. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focused EOU. Ooh, I'd leave it all. My acres of land I've achieved. It may be hard for you to stop and believe, but for you, I'd leave it all. Vi har lige købt et porcelænsemne til vores forældre, mig og Silje. Og nu skal vi over til Buddha-siden. One good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. My many artifacts, the list goes on. If you just say the words, I'll up and run onto you. I'd leave it all over you. I'd leave it all. Give me one good reason
reason why I should never make a change. Så er vi sgu kommet til den næste del. Og prøv lige at se. Hold da op. Fisherman's et eller andet. Busher. Bastion. Bolscher. Fisherman's Bolscher. Gør du det? Men de renser ligesom lige næsen. Ja. Men prøv lige at se. Hold da op. Og der er et sort spir. Wow. Det er et helt julemarked. Ej, vi kan tage et billede. Vi har lige taget et rigtig flot billede. Pestbuddha. Årets billede. Årets Pestbuddha. Jeg kunne også tænke mig at sige. 10 ud af 10. Kunne du ikke også godt tænke dig noget at drikke? Det er super fedt. Er brødet godt? Brødet er rigtig godt. Vi har Hvad købt chimney cake Du har lidt chimney cake på næsen. med kanelsukker. Og de dufter mega meget af lemon. Og de smager af lemon. Jeg rater det 2 ud af 10. Ja. Skal jeg så spraye den midt? Ja. Rater du også 2 ud af 10? Hvad er det, de hedder? Lagos? Logos. Logo. Logo. Skål. Hvad rater du det? Jeg vil gerne lige pointere, at det her det var nok det værste valg af topping, jeg kunne have valgt. Det er svinekød og løg og ost og noget, Så dårligt, hva'? noget flødeostcreme. Der er ret store blokke af fedt / spæk i, så det er bare sådan... Ja. Kanten er ret god. Og det eneste, der hæver den op. Jeg har spist kanten. 3 ud af... Ja, hvis det var sådan der godt kød, så havde det været lækkert. Hvis jeg havde købt den med oksekød, der tror jeg altså, det havde været godt. Skam det. Banana spread challenge. 3, 2, 1. Jeg kan ikke lide Nej. mega skørt. Okay, this is your mission. Hvad? 50 minutes. Baby, if you owe me, then all of this will go away. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focused EOU. Ooh, I'd leave it all. Ooh, for you, I'd leave it all. Hvorfor er det ikke? Hvem er det, der kan sige hvad? Det er nok mig. Ja. Og den er stor. Vil min også? Ja. Og han har ret til at have sine bare heller. Det var ikke dårligt, hva'? Nej. Det er faktisk en rigtig stor cheeseburger. Den var i hvert fald 67 kroner. Ja, det vil jeg da også sige. Nu har efter jeg har set størrelsen, så... Der er kniv og gaffel med. Det var da lækkert. Det der ligner overhovedet ikke nuggets. Det ligner sådan der røstdyr. Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of Det kommer bare. have a holly jolly Christmas. And when you oh, the mistletoe is hung where you can see somebody waits for you. Afskib. Hvor er det fint. Hej, mit navn er Christian. Det her det var min første drink. Det her det er Christian, og det her det er hans anden Prosecco. Hej, jeg hedder Silja, og det er min første drink. Skål!
det musik, der spiller nu, det skal være melodien til den her del af videoen. Ja, det er en vild timelapse. Mit navn er Christian, det her er min 3. og 4. drink. Hello, my name is Christian. This is my 6th and 7th drink of the night. Skål. Jeg har det lukket i mig. Må du hellere tage noget af det af? Jeg viser det her til Enten, når jeg kommer hjem. Han vil aldrig lade mig være sammen med dig. Fordi vi har været sammen. Ej, det er ganske. Det er bare for sjov. Love you, let me love you. Status op. Vi skal på Bones en dag, mand. Skal vi ikke på Bones, eller hvad? Åbenbart en bund til bottomless wine. Fordi jeg er færdig. Hvor er den henne, var? Jeg kan ikke se nogen, der kom. Jeg kan ikke se nogen, der kommer med noget vin til mig. Nej, det kan jeg ikke. What happens when an immovable object meets hvad hedder det? An unstoppable force. Yes, we found out. Ja, vi snakker om... Ja, det er. Ja, hvor det godt. Og der kommer Marvin Gaye på imens. Nej, jeg ved ikke, om det er Marvin Gaye. Det lyder ret Marvin Gaye. Altså, jeg slår med min svigermor lige nu. Jeg er lidt bange for at komme til at stave begge. What happens when an immovable object is... Det er orangutangen, der bare sidder. Ja. Min rating på det her sted, det er simpelthen 10, siger jeg. 9,5 faktisk. Der er lidt... Der er lidt kommentarer på, hvad er det, vi... Nej, sorry. Jeg stiller den ned, jeg tror ikke, jeg kan holde. Nej, vi lyder det! Ej, det er så fedt. Ja, hold det lort her, mand. Ej. What happens when an immovable object is met with an unstoppable force? Chaos. What happens when an immovable object is met with an unstoppable force? Chaos! Do you know what happens when an unstoppable force is met with an immovable object? What? It goes to shit, man. Fuck this shit. Så har de hældt op 4 glas. Hvad fanden bilder de sig ind? Og jeg siger nej, og så siger hun ja, og jeg siger nej. Og så får jeg hjælp på siden af, men det er ikke nok. Det er ikke nok. Det er 3 glas for meget. Jeg kan ikke mere. Jeg giver op. Jeg quitter. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Hello, my name is Celia, and this is my ninth drink. My name is Anna, and this is my last drink. Do you know what happens when an immovable object is met with an unstoppable force? Jeg bliver slået i næsen af Lotte af en eller anden grund. Det kommer så meget til at knalde. Ej, det er løgn. Nej, sorry. Jeg elsker dig, Troels. Skål. Skål, Troels. Jeg tror, alle hader os. Ladies and gentlemen, this is your ship manager speaking. My name is David, and on behalf of our captain, Mr. Christian!
Så nu står jeg her alene foran Pizza King Express. Det er de andre inde og tisse. Jeg skal også tisse helt vildt. Jeg må gøre det på den der klub, som vi skal på åbenbart. Fordi at, det var ikke nok bare at være på Prosecco-båd. Det er da godt nok en svensk telefon siden nu. For han er en af vejene, for han er en af vejene, for han er en af vejene. En rigtig guttermand, som hedder Tom eller Troels. En rigtig guttermand. Klokken den er et eller andet, og vi er... Ej, den er nok cirka 9. Og nu går vi hjem. Ja, og vi har fundet ud af, hvad der sker. When an immovable object meets an unstoppable force. Hvad sker der? Så vinder the immovable object. Christian, som åbenbart kan drikke her meget vin. Ja. Der kommer på sådan en tur. Uanset hvor meget de hælder op, så er det ikke bundløst. Fordi, gæt hvem der fandt bunden? Det går Christian flere gange. Nå, men vi går hjem nu, og så går vi i seng. Hello, my name is Christian. And this is my last drink of the night. Number 22 or something. I have absolutely no idea. I stole a Guinness glass from a sports bar full of Scottish people. That's great. And it's gonna be great. Tomorrow is gonna be horrendous. Så er der morgenmad. Nej, Nej, det vil jeg nemlig heller ikke. Skål. Jeg har en video, hvor han trækker det ud af sin trøje. Og så kommer der en eller anden vagt på mærken og sådan ud. Vi skal ud til et sted, hvor vi kan få noget morgenmad. Og Christian er meget sulten efter morgenmad. Fordi han elsker morgenmad. Jeg har så meget kvalme lige nu. Så skal vi have brunch derovre. Det skal man jo. Så er der med. Efter 3 timers ventetid. Så sulten. Jeg har ikke tid til de der billeder. Jeg har tid til billeder. Nutella og kiwi. Her er hvordan det ser ud efter. Jeg vil hellere have mere af det der æg. Det skal du da bare spise. Chile har en aftale med kaninerne. Vi har nået enden af julemarkedet, og jeg har købt en hue. Er den ikke fra? Nej, det er ikke noget med jul at gøre. Det behøver det da. Det behøver det da heller ikke. Det behøver ikke noget med jul at gøre. Skøjten eller skøjtebanen, den var simpelthen for våd, så det tør vi ikke. Så nu, det bliver pinligt. Så nu tager vi tilbage til lejligheden med karikaturtegningen, som vi så lige før. Karikaturtegning. Og så tager vi lige det hjem nu. Hvis det ikke var mig, jeg lignede Tim Curry. Det er ret fedt. Ham kan jeg godt lide. Ja, det er da fedt, at du godt kan lide ham nu, hvor du ligner ham så. Ja. Her vloggen, vi endte med at tage en Uber herover til restauranten, fordi at, vi gad ikke at gå. Så vi er her nu. Restaurant. Og det er sådan noget Harry Potter. Halløj. Fuldstændig. Shit. Shit. Du ser det her, Louise. Bare vide, du har 72 timer. Hvad så?
dør hun for helvede. Oh my god. Hvor du tog al spænding ud af det der. Du sidder kun og ser danske mænd på YouTube. Okay, det hvad? Det sagde jeg ikke. Thank you so much. We say all together at the same time for the three, okay? Okay, 1, 2, 3. Thank you. Hold da op. Hello, det her det er sådan der ovenpomfritter. First price bølgepomfritter. Du kan få dem i spar til 16,95. Den er stadig hvid. Det er blitz jo. Ja, lad være med det. Det var fra. Nu er jeg bare helt sort. Jeg rater den her 10 ud af 10. Fuck, det er godt. Nej, du skal ikke filme dig selv. Hvad kameraet op? Rater du din mad? Er service inkluderet? Nej, din mad først. Okay. Jeg var meget skuffet der. Jeg havde troet, jeg havde bestilt nachos, men i stedet for så det kylling i nachos, frityrestegt. Og jeg brød mig virkelig om det. Majoen smager ikke noget, selvom det er trøffelmayo, så det bør smage noget. Men det gør det ikke. Så 4 ud af 10. Men efter... Hvad synes du om din øl? Den Vis er den lige. Ja, sorry. Det her det er 0,8 liter. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Vis lige logoet, hvor der står The Magic på. Ja. Det er en venstrehåndskop. The Magic. Man kan faktisk ikke rigtig. Ja, det er en venstrehåndskop. Ja. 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 Fordi man skal jo være en idiot for at bruge den. Ja. Og nu kommer vi til tjeneren, der spurgte om jeg skulle have 2. Fordi han troede, jeg skulle stille for os, men jeg skulle bare valge 2 med. Okay. Ja. Og jeg siger, hvad synes du om din mad? Jeg synes, at det smager godt. Jeg er tæt på kvalmepunktet. Det kan du sgu godt forstå. Det skal du ikke spise med. Men jeg synes, det smager rigtig godt. Jeg kan godt lide det. Der er også lidt salat inde i, hvis man kigger godt efter. Det var en slat. 7 ud af 10. Og hvad synes du om din cola? Jamen, det er jo en klassiker. Som der røg. Altså ikke rører mere. Jo, jeg rater min mad. Min burger. 8 ud af 10. Og pomfritterne sådan der 2 ud af 10. Nej, nu vil jeg gerne have refill. Og jeg har også bestilt en Sex on the Beach. Og den var virkelig god. Men ikke så god igen, så 6 ud af 10. Ja, kan man ikke. Der glimmer i. Drink nummer 2. Hugo Spritz. Hvad er det? Hugo Spritz. De er faktisk ikke helt slemme, dem her. Vi har taget elevatoren op til 8. etage nu, det højeste i den her bygning, vi er i. Og prøv lige at se. Man kan se kirketårnene og en anden bygning derude. Og det er faktisk et... Prøv lige at se, er det en arena der derovre? Ja, det må det være. Det ser ret vildt ud. Fedt view. Måske en skønne dag, jeg sagde, jeg lagde min shit til side. Så ikke spil min tid. Jeg kom for hele kagen, ikke for en lille bid. Hver dag er lønningsdag, du ser mig aldrig klage. Folk prøver at følge trop. Måske en skønne dag, jeg sagde, måske en skønne dag. Godmorgen, vi står pt. Ude foran hotellet. Klokken er 04.06. Og jeg skriver med ham, der skal hente os. Så kom vi til lufthavnen heldigvis, selvom at han... Ja, det var faktisk meget godt. Altså, det var kun sådan 10 minutter forsinket, så det skal han have. Så kom vi igennem security. Bedste lufthavn i Europa i 2022. Så ved I det. Og den ser sådan ud. Så den er meget chill, vil jeg sige. Og vi får først gaten om 45 minutter, så nu skal vi slappe af indtil da. Godmorgen. Hvad starter du dagen ud med? Den er multivitamin juice og en breakfast wrap. Med bacon og sådan noget. Nå, det er bacon. Bacon. Chia-grød. Iste. Nå, hvad har du? Jeg faster, fordi jeg har brækket mig. Og croissant. Uden ost. A6. Abe6. Abetis. Har I set den der film med Robbie Williams, der hvor han er en abe? Hvor han er abe6. Ja. Nå, vi synes, det var for dyrt at flyve, så vi har taget en bus til København i stedet for. Det er det sjoveste, jeg nogensinde har hørt. Ærligt. I selv for 20 minutter siden. Ærligt, læg det op.
Jeg hader dig. Du ser den her video, så skal du bare vide. Nej, jeg siger det ikke. Så går vi på flyet. Wow. €7,5. Hvad tror jeg synes, vi viser til en souvenir? Jeg har en gave med til dig. Noget prosecco. Og så var jeg ved at spytte det. Det handler om dig, det her. Så og så var jeg ved at spytte det ud over det hele. Og så prøvede jeg at spytte det tilbage ned i prosecco-glasset. Og så serverede jeg det til dig. Det er rigtigt, det kan jeg faktisk godt huske, du gjorde. Men jeg havde lige glemt, at jeg nok også drukket jer. Så er der mad til vloggen. Jeg sagde til dig, du skal se på det. Soldat fra England, kom igen til Mandalay. Kom igen til Mandalay, af flotilliens gamle vej. Husker du bagajens dunken fra Rangoon til Mandalay? På den vej til Mandalay, fuld af flyvefisk i leg. Og hvor solen brød som torden frem bag Kina-bugtens kaj.